når man tager et system i brug. Og det så kan være svært, når hverdagen går i gang. Og det er her, hvor de her fælles retningslinjer kommer ind i billedet og er rigtig vigtige. Også selvom man er en lille myndighed med få medarbejdere, og vi ved alle dem, ens kollegaer, vi ved fuldstændig mundtligt har vi en aftale om, hvad det er, vi gør. Men på et eller andet tidspunkt, så kommer der en ny medarbejder, eller man kan også sige, at om 5 år, 10 år får I brug for at finde en oplysning i jeres gamle sager, og så kan I ikke huske, hvordan man egentlig gjorde tingene dengang. Så derfor er det rigtig vigtigt, at man får skrevet de her fælles retningslinjer ned, så man er sikker på, at alle registrerer de samme ensartede brugbare oplysninger i systemet. Og det, jeg snakker om det her, det er det, der også hedder en journalinstruks eller en journalvejledning. Og den kan indeholde retningslinjer for, hvad er det så, der skal journaliseres. Meget gerne med konkrete eksempler hentet fra jeres myndighedshverdag, jeres typiske sager. Skriv også sort på hvidt, at det handler om, at man skal journalisere alt det, der har betydning for sagen. Alt det, som danner grundlag for en vurdering eller en beslutning. Lav også en liste over, hvad det er, der skal journaliseres og ikke journaliseres. Vi har alle sammen sådan nogle standardforspørgseler, hvor man bare siger, kig på hjemmesiden eller et eller andet. Det er der ingen grund til at journalisere. Lav lister over, hvad det er for nogle data, metadata, oplysninger, det er, I registrerer om sager og dokumenter. Så I, det simpelthen er sådan en slags grundlov for systemet, at det her skal som minimum registreres. Ha' regler for navngivning, det er rigtig vigtigt. Selvom vi alle sammen i dag bruger en form for Google fritekstsøgning i vores SDH-system, når vi skal finde sag, så er det rigtig vigtigt, at man har en ensartet navngivning. Bare sådan en ting, som hvis nu der indgår datoer i titler. Skriver vi det ud, skriver vi 1. april, skriver vi 1-4 eller skriver vi 0104. Det har betydning for, hvad for nogle resultater man får, når man søger. Forkortelser. Vi ved alle sammen lige nu her i dag, hvad den her forkortelse står for. Men om 5 år gør vi måske ikke. Måske ikke engang om 2. Sådan er det i hvert fald i Danmark med alle de ressortændringer, vi har i øjeblikket. Der er ingen, der kan huske, hvad alle de forkortelser for myndigheder og sagsområder er. Beskriv, hvem opretter, hvem lukker sager, hvornår gør de det, så det ikke falder i 2 stole imellem dem, der måske modtager posten og scanner ind, og dem, der så svarer på en henvendelse. Hvad er egentlig, så hvem journaliserer det dokument her? Vi har hjemme hos mig, der har vi en, der modtager, når folk de anmelder et IT-system til os. Og så sørger han for at journalisere anmeldelsen. Men han registrerer ikke alle de typer af oplysninger, vi skal have på vores anmeldelser. Det er også sagsbehandler, der skal det. Og hvis ikke der var en, der lige havde sagt til mig, prøv lige at kigge, hvad der står der, så havde jeg ikke fået gjort det. Vi har så mange ting, vi skal huske, når vi er på arbejde. Så det er vigtigt lige at få skrevet ned. Det er også det der, hvem scanner dagens post, er det medarbejderne, er det en central funktion. Og så er det også, hvem laver kvalitetskontrol, og det vender jeg tilbage til om lidt. I har fået modtaget en mail med en masse dokumenter, hvor der blandt andet også er 2 journalinstrukser, som I er meget velkomne til at lade jer inspirere af. Den ene er fra Nota, og den har en rigtig god kvalitetskontrol, hvor de bruger public 360 udtræksfunktionssøgemuligheder til at lave udtræk til kvalitetskontrol, og det vender jeg tilbage til. Men det der er med public 360, det er, at man kan kun lave de her udtræk, hvis man har en lille sagsdannelse. Hvis man har en stor sagsfabrik, så kan man ikke konvertere resultatet over et regneark. Lige nu her kan jeg simpelthen ikke huske, hvor mange rækker der er, der kan konverteres, men det er ikke alle. Men det kan I prøve jer frem med. Men i den instruks, der er der simpelthen skærmdoms for public 360 med, hvordan I kan lave de her udtræk til kvalitetskontrol. Den anden, som er anonymiseret, er en lille anvendelig instruks. Skal jeg lige se, hvad er klokken? Så, hvordan laver man kvalitetskontrol i praksis? Hvordan får man kontrolleret alle de registreringer om sager og dokumenter, så man ikke ligesom gorillaen her bladrer sådan lidt formålsløst i alle de her data, og ikke helt ved, hvad det egentlig er, man skal stille op med dem? Der er ikke så meget erfaring. Vi begynder så småt at se det.
i Danmark med siden 2013 med kravet, fordi det er krav til statslige myndigheder. Men der er faktisk også kommuner, der er begyndt at arbejde med kvalitetskontrollen, fordi de vil rigtig gerne kunne stille deres sager, vise dem frem på hjemmesiden til borgerne, så de kan se, hvor langt deres sag er nået. Og der er altså vigtigt, at data er korrekte, og også, at der ikke lige har snedet sig et CPR-nummer ind et forkert sted, så det kan komme op på hjemmesiden. Så der er nogle kommuner, der har allieret sig med en leverandør, som laver nogle rigtig spændende ting. Så det handler om at finde en måde, så kontrollen kan foretages overskueligt og struktureret. Og det er så det, jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad der er sket, hvad vi har fundet ud af med de første par års erfaringer. Jeg vil fortælle noget om vores krav i praksis, hvad det egentlig er. Så vil jeg kort præsentere det her toårstilsyn, vi foretager. Hvordan gør vi det egentlig, og hvad oplysninger er det, vi får ud af det? Så vil jeg præsentere jer for de erfaringer, som myndighederne har gjort sig med de to tilsynsrunder, vi har haft i 16 og 17. De gode tips, de kan videregive. Og så vil jeg give nogle eksempler på kvalitetskontrol. Det her det er eksempler fra nogle af de første procedurer for kvalitetskontrol, der kom ind over mit skrivebord. Og det er jo ikke fordi, de er forkert nogen af dem. At det er ikke forkert at sige, at kvalitetskontrollen foretages regelmæssigt, eller det kan det godt være, hvis ikke de rent faktisk gør det. Eller der skulle stå, alle nødvendige data registreres om dokumentet, eller det er sagsbehandlerens ansvar at sørge for, at sager og dokumenter er journaliseret på række. Det er som sagt ikke forkert, men hvis nu I var en ny medarbejder hos jer, der skulle lave kvalitetskontrol, vil I så vide, hvad det var, I helt konkret skulle gøre? Det er lidt svært. Så derfor er det der med, at det skal være konkret, det er en af vores første krav til kvalitetskontrollen. Igen, de her obligatoriske oplysninger om sager og dokumenter, jeg talte om tidligere, de der minimumsoplysninger til at adskille den ene cornflakes fra den anden, de skal selvfølgelig kontrolleres, om de er korrekte, for ellers så har de ikke den funktion, de egentlig skal have. Så er der også det med filtyperne. De skal kontrolleres. Og når vi har lavet den her kontrol, så er der rigtig mange myndigheder, der har sendt den liste til os, som er over de tilladte dokumenttyper eller filtyper i systemet. Og så har vi pænt måtte sige, nej, vi vil godt have en liste over de filtyper, der rent faktisk er lagret i systemet. Og det har vist sig at være meget lærerigt for både os og dem, fordi der har altså sådan nogle filtyper ind, som vedhæftede mails, de ikke troede var muligt. Og så har de været rigtig glade for, at de der 2 år inde i driftsperioden kunne samle op på det her, i stedet for det er 5 år efter, når man lukker ned og skal aflevere. Og så skal det være beskrevet helt konkret og forståeligt, hvem gør hvad, hvornår og hvordan. Det skal fremgå helt præcist, hvad kontrolleres. Ja, det var de der metadata, som minimum. Men derudover kan man jo også som myndighed spørge sig, er der andre oplysninger om sager og dokumenter, vi har brug for at registrere? Det kan være, at der er en chef, der skal lave noget ledelsesstatistik. Chefer er rigtig gode at få involveret i det her, for det er jo dem, der fordeler ressourcer. Hvis de kan se, at der er noget i det for dem, så er det rigtig godt, så bliver der afsat tid og ressourcer til det. Så hvis nu der er noget, de kan bruge til deres afrapportering eller til noget ledelsesstatistik, så kan man også kontrollere det. Er der nogle tidsfrister et eller andet? Så er der også det at sikre sig om, at man nu også har fået alt relevant ind i systemet, om der gemmer sig noget ude i Outlook og på fællesdrev, som ikke er kommet ind i systemet. Hvis man efter 5 år skal finde en beslutning, og det ligger på et fællesdrev og ikke i SDH-systemet, så har man et problem. Og så var der det med titlerne, som er rigtig godt at gøre ud af, at man ikke har det der svarkoder. Og filformaterne. Hvem udfører kontrollen? Ja, skal det være sagsbehandleren selv, medarbejderen selv? Skal det være journalenheden? Skal man ligesom give en medarbejder rollen som datacontroller? Der er mange løsninger, man kan kombinere det på mange måder. Man kan sige, at det kan være svært at vurdere, om et dokument eller en sag har en sigende titel, hvis ikke man kender til sagsindholdet. Så et eller andet sted så er den erfarne sagsbehandler nødt til at blive involveret. Men vi anbefaler heller ikke, at det kun er sagsbehandleren, fordi hvem følger sig op på, at det rent faktisk bliver gjort. De søgninger, der er i F2, er jo super til noget af det her. Men hvem følger op på, at medarbejderne rent faktisk gør det?
hvad hedder det? Så det bedste, det vi anbefaler, det er, at det ikke er sagsbehandleren selv alene, men at det sker i samarbejde med nogen, som også får oparbejdet den her faglighed, som har det som sit ansvar at sørge for, at datakvaliteten er i orden. Hvor ofte skal man gøre det? Ja. Hvor tit skal man gøre det, for at det giver mening? For at man rent faktisk skal bruge det til noget? Og for at man, hvis man siger, at gør det en gang om året, så går der et år, der kan man have fået lavet rigtig mange fejl, og man kan have fået lavet rigtig mange dårlige vaner, som det kan være svært at lave om på. Vi anbefaler en gang i kvartalet. Det er det, og det er det, vi ser fungerer for myndighederne. Hvordan kontrollerer man? Jamen for det første, det er meget afhængigt af, hvad for et system man har, hvad der kan lade sig gøre. Hvis man har et system, hvor det er muligt at sætte noget op automatisk, så når man vælger en bestemt saggruppe, så får den for automatisk de her metadata knyttet til en titel, eller en afsend, eller en part, eller et eller andet. Det er ikke alle systemer, der kan det. Men hvis man kan, så er det super hjælp. De systemer, der har en udtræksmulighed, er, altså, hvis man kan lave udtræk fra kontrollen, så er det en god idé. Så kan man simpelthen hælde alle de oplysninger, man skal kontrollere ud i et regneark, og begynde at arbejde med dem der på en struktureret måde, i stedet for at sidde ved skærmen og lave stikprøver. Og jeg vil vise jer til sidst, hvordan man kan arbejde i et regneark på den måde, hvor det er meget nemmere end at skulle sidde og læse felter på en skærm. Så er det igen, hvem fejlretter? Er det sagsbehandleren selv? Er det dem, der har siddet og lavet kontrollen? Eller hvad er det? Der er jo ikke noget, der er så lærerigt som at rette sin egen fejl. At skulle sidde der og rette sin egen fejl, det er rigtig kedeligt og træls, og det vil man helst slippe for igen. Så derfor kan det være lærerigt. Så derfor kan det være godt, at de sagsbehandleren selv. Men igen, hvem følger op på, at de rent faktisk bliver rettet? Og i hele taget, det her med opfølgning på kontrollen er vigtigt. At det ikke bare bliver én medarbejder, at det ikke bare bliver journalens ansvar, men at det simpelthen bliver løftet op og kommer op på ledelsesmøder. Så det er noget, vi anbefaler meget kraftigt, det er, at man i den her kvalitetskontrol har en regelmæssig afrapportering til ledelsen. At der hver gang, man har lavet en kvalitetskontrol, så laver man en lille rapport i et eller andet, som lige bliver fast punkt på et ledelsesmøde, eller på et sagsbehandlermøde, eller hvad man nu har. Fordi hvad nu, hvis der sker nogle alvorlige fejl? Hvad nu, hvis der ikke rigtig sker noget? Igen, det handler om ressourcer, og det handler om fokus. Det her tilsyn, vi fører, det er jo, at vi kommer 2 år efter, et system er blevet godkendt. Og så taler vi med myndigheden om systemet rent faktisk også er blevet brugt, som de beskrev i anmeldelsen. Og det vi gør, det er, at vi beder dem om at tænke over den her kvalitetssikring. Vi beder dem om at sætte fokus på det. Og så spørger vi dem, om det er, at de har fået kontrolleret og registreret de obligatoriske oplysninger. Hvad er det egentlig for nogle andre filtyper, der havner i systemet? Og har jeg rent faktisk lavet den her kvalitetskontrol? Formålet? Jamen, igen, det handler om at sætte fokus på en god registreringspraksis og på kvalitetskontrollen. Og det handler om, at det skal være muligt at gøre noget ved de fejl, man laver i et system, mens det er i drift, i stedet for, at det er 5 år efter, man har taget det i brug, og hvor det så skal op, i Danmark skal afleveres efter 5 år, og så lukker man databasen ned, det er en død, du kan ikke gå ind og ændre i data, og så opdager man, at der er et hav af fejl der. Det er rigtig svært at gøre noget ved. Det er rigtig svært at gøre noget ved 5 år gamle passwordbeskyttede dokumenter, hvor medarbejderen er væk. Så det er det. Det handler om at gøre noget ved det, hvis der er nogle problemer, mens systemet er i drift, og vi kender det. Det handler om at kunne lave billigere og bedre arkiveringsversioner, når det skal afleveres til Rigsarkivet, og så selvfølgelig også, at I har et bedre driftsversion, hvor I nemmere kan finde oplysninger. Den måde tilsynet foregår ved, det er, at vi sender dem en mail, hvor der er et link til et spørgeskema, de skal udfylde, og så beder vi dem svare på en række spørgsmål om, hvad de gør, hvad deres system er. Og så bliver vi den vedhæfte en række udtræk, som kan være optælling af sager. Hvor mange sager har I, og hvor mange af dem her er så egentlig lukket? Det er selvfølgelig en opfølgning af, jeg har ikke lukket sager i det her system. Eller er de bare alle sammen åbne, indtil den gang skal afleveres? Hvor mange dokumenter er der uden sagstilknytning?
rent faktisk er filformater. Og hvis nu man har lavet kvalitetskontrol, hvad har I så afrapportering og opgørelser? Så har vi et møde. Og det her møde, det har sådan mere en form af dialog og vejledning. Vi vil rigtig gerne, vi er rigtig sultne efter at høre myndigheders erfaringer med det her. Så det er mere det. Men så kan det også, fordi vi får samler erfaring ind. Så havde myndigheden, som opdagede, at de faktisk havde svært ved at få lukket sagerne. Og så kunne jeg fortælle dem om erfaringerne fra en anden myndighed. Jamen, så med deres kvalitetskontrol, der indgår så fast en antal og en opgørelse over, hvor mange sager er lukket. Eller de sager, der ikke har været aktive i et halvt år. Og på den måde kan de simpelthen lige kigge dem igennem og se, skulle de egentlig ikke have været lukket. Så har vi en række vejledningsmateriale. I har også fået tilsendt vores vejledning om kvalitetskontrol. Og også tre eksempler på, hvordan man kan lave dem. Vi har lavet tilsyn i to år, og vi var meget spændt på, hvordan det gik, da vi gik i gang i 2016. Fordi da vi godkendte de første systemer i 2013, 2014 og 2015, der var vi ikke helt skarpe på, hvad det egentlig var, vi mente med den her kvalitetskontrol. Så systemet er blevet godkendt, uden at der har været særlig meget fokus på det. Men det var faktisk overmodet positivt. Det vi så i 2016, det var, at der var 10 myndigheder, som vi aflagde et besøg, og halvdelen her havde så lavet kvalitetskontrol. Og 4 af dem levede op til Rigsarkivets krav, og det var vi meget glade for. 2 blev så bedt om at komme i gang med kvalitetskontrol, og har gjort det, og har netop fået godkendt deres, så det er også op at køre nu. Og det, der også var positivt, det var, at der var 3, der opdagede i forbindelse med, at de skulle udfylde spørgeskemaet, at de havde nogle mangler. Der et af dem, de havde ikke fået tilknyttet dokumenter til sager, eller der var noget med filtyper, eller noget med lukkede sager. Og så sammen med, med tilsynsbesvarelsen, der sendte de også en plan for, hvordan de ville rette op på de fejl, og hvordan de ville følge op på det fremadrettet. Så de har simpelthen grebet den bold til selv at gå videre. I 2017 sidste år, der var det endnu mere. Der var 20 myndigheder, vi kontaktede, og alle 20 havde lavet kvalitetskontrol. Det var så ikke alle, der var helt så gode, men 11 levede op til Rigsarkivets krav. Og 4 er nu bedt om at ajourføre kvalitetskontrollen, og de er på vej. De sidste stykker, der lukkede vi sagen, fordi der skete ressortændringer, så de sendte til et nyt system i brug. Det vi oplevede også hørt sidste år, det var, der var simpelthen en myndighed, da vi kom ud til dem, så sagde de tak. De var rigtig glade for, at vi førte det her tilsyn, for det gjorde, at de kunne løfte opgaven i organisationen. Fordi det er et krav, så er det også noget, som ledelsen skal afsætte ressourcer til. Så dem, der sad og arbejdede med det her, de kunne have lige pludselig en løftestang til at få iværksat det arbejde. Ja. Det jeg så kan fortælle om myndighederne, som de har været glade for og har fået fungeret, og som de måske godt kunne tænke sig. Altså det der med filtyper, det fylder rigtig meget, også fordi det er en ressource, kræver en opgave, når man skal aflevere. Så der er nogle af de myndigheder, som havde været igennem en rigtig sej aflevering. De havde simpelthen tilkøbt sig nogle ekstra moduler i systemet, som gjorde, at det løbende blev kontrolleret, at der kunne laves, at man kunne åbne dokumenter, når det var muligt at lave en PDF. I løbende PDF-rendering. Og det er ikke 1-100% kontrol, men det tager de fleste. Hvis man kan lave en PDF, kan man som regel også lave til arkiveringsformatet TIFF. Og det havde de været rigtig glade for. Og det vil jeg også sige, at den kvalitetskontrol, vi så førte der, de havde virkelig styr på, hvad der var havnet nede i deres system. Så det bliver spændende at se deres afleveringer næste gang, om det bliver så meget nemmere, som vi håber. Så det der med en løbende kontrol af, hvad det er for nogle filtyper, der er, nede i systemet. Det er en klar anbefaling. Og så det med at kunne lave udtræk. De myndigheder, der havde muligheden for at lave udtræk, det var de så glade for. Så jeg kan kun anbefale jer, der har Public 360, at kigge på den der nota og prøve kræfter med de udtræksmuligheder, der er. F2 har også en rigtig god udtræksfunktion, det der hedder C-Port, som er rigtig godt til det. Fordi så kan man simpelthen, får man det hele ud i et regneark, så kan man sortere på oplysninger på medarbejdere. Man kan sørge for, at der er med de og de fejl, så kan man sende det hen til medarbejderne og sige, hvad venlig at rette de fejl.
Så er der også, der var én myndighed, men der var flere, der efterspurgte det, og det er den der automatiske validering, altså en automatisk kvalitetskontrol af felterne. Der var én myndighed, hvad hedder det, som havde allieret sig med leverandør og systemejer hos myndigheden, og simpelthen fået lært det her system at kende. Vi har selv public 360 hos os i Rigsarkivet, og jeg ved af bitter erfaring, hvor mange funktioner der er i det system. Der er, altså, jeg har hørt leverandøren selv sige, at der er rigtig mange veje til Rom i public 360. Der er rigtig mange måder, man kan gøre tingene på. Og det kan være lidt overvældende, og vi har ikke tid og ressourcer. Men hvis man, jeg kan kun videregive erfaringerne, vi kæmper selv med det hos os i Rigsarkivet, hvis man sætter ressourcer af til at lære det her system at kende, og de funktioner, der er i forvejen, så er der meget at hente hjem. Den myndighed her havde så et andet system, WorkZone, hvad hedder det, og de kunne simpelthen kunne lave sådan en, at når der var den savgruppe, så kom der en tidsfrist på 5 dage i det her, i det her felt, at det skulle også, ja, og bestemt sig i sagstype osv. De kunne også, med hensyn til søgefunktioner, F2 har nogle gode søgefunktioner, i public 360 kan man lave noget, nogle faste søgninger, man kan også lave noget omkring en skrivebordsopsætning, hvor man får fremvist nogle bestemte sager og dokumenter på bestemte måder. Men den myndighed, der havde WorkZone, de lavede simpelthen også den her med mine sager uden sagspart, mine akter uden sagstilknytning, men også den mine akter, hvor der er svarkoder i titlerne, så man med det samme kan gå ind og forrette, mens man kan huske, hvad mailen egentlig handler om. Alle myndighederne var meget opmærksomme på det med afrapportering til ledelsen. Her i sidste år var der en myndighed, som først havde lavet en kvalitetskontrol, der ikke helt var, som den skulle være, men så skulle de have et nyt system, periodeskift, og så brugte de det simpelthen som løftestang og har lavet en super kvalitetskontrol nu, hvor de har hægtet afrapporteringen af kvalitetskontrollen op på en månedlig økonomisk afrapportering, der er til ledelsen. Ledelsen var vant til hver måned at få sådan en status for noget økonomi, og der er kvalitetskontrollen simpelthen koblet fast på det, så det kommer ligesom ind i den rutine. I de 3 eksempler, I har fået på procedure for kvalitetskontrol. Det er 3 forskellige myndigheder, det er 3 rigtige virkelige, de er hentet fra virkeligheden, og er så bare anonymiseret. Der er de forskellige, den første myndighed, det er en lille myndighed med en mindre overskuelig sagsmængde, og hvor der er en central journal, der har det her som deres faglighed. Så er det den anden myndighed, det er en mellemstor myndighed med en større sagsmængde, og den tredje myndighed er så også en mellemstor, hvor de har det her udtræksprogram til kvalitetskontrol. Og hvis vi ser på, hvad det er, vi mener, at der er en kvalitetskontrol, så skal der være en beskrivelse af, hvem der gør hvad, hvornår og hvordan. Og når vi snakker om, hvad de kontrollerer og hvem, så er der sådan nogenlunde enighed mellem de 3 myndigheder. Det er de obligatoriske oplysninger, det er også noget med, hvem er den ansvarlige enhed, at følge op på med tomme savgrupper med mere, og så er det journalmedarbejderen eller SDK-gruppen, der laver kvalitetskontrollen. Men når vi når til, hvor ofte, så kommer der en forskel, som har noget at gøre med, hvor stor myndigheden er, og hvordan de indretter. Den lille myndighed, de laver det hver måned, og så tager de simpelthen 10 tilfældige sager, og hver kvartal tager de så også 10 sagsbehandlere og gennemgår deres sager. Og det er fordi, det er en lille myndighed, altså i dansk forstand en lille myndighed, så de kan simpelthen komme hele myndigheden rundt på et år. Den mellemstore, de kan ikke sige antallet, der har man valgt at sige, at vi tager en vis procentdel af sager og dokumenter, og så kigger de også på en enkelt savgruppe, og simpelthen kigger den igennem, er det egentlig korrekt registreret data, der er der. Og så laver de også stikprøver på fællestrøm, for at sikre sig, at de nu også journaliserer det, der ligger der. Myndigheden, der havde udtræksfunktionen. Hvert kvartal tog de simpelthen sager og dokumenter, der var oprettet siden sidst, og så kiggede de på det i en regneark og sorterede det der. Så der er stikprøver og opslag, når man ikke har udtræksfunktionen. Der er, man kan kombinere det, hvis man har muligheden. Og så er der udtræk.
Og så kan I se, hvem fejlretter, der har vi i risikeret ikke været helt gode nok i vores godkendelse af kvalitetskontrollen, for det er kun den tredje myndighed, der har beskrevet præcist, hvem det er, der egentlig fejlretter. De to andre mangler der en beskrivelse af, hvem det er. Men der er det journalmedarbejderen, der sender udtræk til superkommunen. Og opsamlingen, hvert kvartal, den lille myndighed, samtidig med, at de har lavet den, så sender de en sammenfatning til ledelsen. Den mellemstore, der godt nok laver det hvert kvartal, men det er så kun én gang om året, at der bliver sendt en statusrapport til ledelsen. Og endelig, det med udtrækning, det er i forbindelse med, at de laver udtrækket hvert kvartal, så bliver det sendt afsted til ledelsen. Godt. Inden jeg vil vise jer nogle konkrete eksempler her, så vil jeg lige høre, om der er nogen, der har nogle spørgsmål. Ellers så tager jeg det senere. Nu vil jeg godt vise checklisten. Jeg bliver nødt til at gå herhen, for jeg kan ikke gøre det her. Det her, det er sådan, det er faktisk Rigsarkivets egen, til vores egen kvalitetskontrol, hvor vi har lavet sådan en skema, hvor vi, når man laver kvalitetskontrol, jamen så ser vi, at sagstitlen sigende, hvad vil det egentlig sige? Men der, man bruger efter de regler, der er for kortelser og jævnfør retskrivningsordbogen. Der kan også være nogle sager, der navngives efter skabeloner. Og den skal være sigende betyder, at man skal forstå, hvad sagen handler om. Man skal også kunne skille den fra andre sager. Det er ikke nok bare at skrive møde. Skal vi skrue lidt ned her? Og der er simpelthen, er der registreret de korrekte metadata om sagen. Der er simpelthen delt op i, hvad er det, SDH-systemet selv registrerer automatisk. Så behøver man jo bruge krudt på det. Og så er der så, hvad skal man så, fordi det er sagsbehandlerne eller nogle medarbejdere, der registrerer, som gør os manuelt. Og hvor der kan være frem, det er så der, hvor man skal ind og kigge efter. Er der længere nede? Og det samme med dokumenttitlerne, som med sagstitlerne. Og hvor der også er nogle eksempler. Vi har for eksempel jo mange ansøgninger, og der er derfor, der er et eksempel her, hvor der står, det er ikke nok bare at skrive ansøgning, man skal også skrive, hvad det er. Er det et aktindsigt, er det adgang, eller hvad er det? Og på samme måde. I har også fået tilsendt den, så I kan kigge på den, og jeg er meget velkomne til at lade os inspirere af den. Så lad os tage afrapportering til ledelsen. Det her, det er Fødevarestyrelsen. Fødevarestyrelsen i Danmark er sådan en af vores pionerer i forhold til kvalitetskontrol. Det er simpelthen skrevet ind i ledelsens lønkontrakter. De faglige leders lønkontrakter, de får kun udbetalt en bonus, hvis deres medarbejdere har opfyldt nogle minimumskrav. Så det er virkelig gjort meget konkret for, at det er i ledelsens interesse, at det her det er korrekt. De har så også haft nogle sager, hvor det var ikke så godt. Så vi har lidt fokus på det. Du må godt rulle op, så man lige kan se det øverste. Det, de gør i Fødevarestyrelsen, det er, at de har hvert kvartal, og så har de nogle temaer, der har et eller andet særligt fokus. Og i første kvartal, det var det også i 16, der er det en kontrol af, om der nu er parter på dokumenter, eller parter på sager og dokumenter. Og det ser rigtig godt her ud i 17, og jeg har kun fået den for 17, for de vil ikke vise mig den for 16. Så men de er meget stolte af den her forsøg. Så man kan sige, det der med, at man, det kan være uoverskueligt, og hvad går vi i gang med, at vælge et særligt fokus, enkelt fokusområde, som er der registreret de korrekte parter på. Så kan man få skabt fokus på det, og så kan man gøre det året efter, så kan man se, har det egentlig nyttet noget. Og så har de, sådan, ligesom, så har de taget de forskellige enheder, det er jo en kæmpe stor myndighed, en stor sagsfabrik. Hvad hedder det? Og så har de defineret et succeskriterie. Og så kan de sige, hvor mange har der egentlig, der er simpelthen nogen, hvor der er 100%, det var helt fantastisk.
Det er for sager, og så er det med, hvad der er for dokumenter med parter og det samme. Så på den måde har de simpelthen, og den får ledelsen så, og så kan de sammenligne med den for 16, og så kan de se, at det går godt. Og så kan de få udbetalt deres løn. Vi behøver ikke at være så for kronen. Det kan jo også bare være, vi har kontrolleret x antal sager, der var fejl i x antal sager. Altså, fejlene var typisk. De kan jo gøres mere eller mindre struktureret. Men det er et eksempel. Så skal vi have det der regneark. I kender godt til at arbejde i regneark, ikke? Jeg vil bare vise jer meget simpelt. En kontrol af, har alle indgående dokumenter egentlig fået registreret en afsender. I stedet for, at man skal sidde og åbne et ekstra antal sager og sidde og kigge på skærmen, så gør man lige sådan her. Så går man ind på dokumenttype. Indgående. Og så kan man se over i kolonnen fra, at der er to, der mangler en afsender. Og så kan man lige se, det er Søren og Anders og Niels. De får lige et regneark med nogle manglende, med hvad det er, der skal mangle og blive registreret. Det samme kan man gøre med afsender og modtager, eller hvad hedder det med udgående. Og noget af det, der kan være svært, det er det der med sagstitlerne. Så man siger, at vi vil ikke have, hvad hedder det, vi accepterer kun to gange svarkolon. Fordi når hvis det er tre gange svarkolon, så er man kommet, i hvert fald kommet så langt væk fra det, der var den oprindelige korrespondances indhold, så det er værd lige at kigge efter. Så kan man jo simpelthen gå ind og søge. Og der kan man så se. Og der er så også nogle medarbejdere, der kan få blive bedt om at give de her dokumenter en sine til. Kan du gå tilbage til PowerPoint? Ja, det er godt, tak. Nu vil jeg bede jer om at finde sammen igen, og så får I 10 minutter, hvor I kan tale om, er der noget af det her, I kan bruge til noget? Er der noget af det her, I kan bruge til og komme videre med kvalitetssikringen hjemme hos jer. Nu sidder lidt for jer selv og tænker over det, og så siger jeg til, og så vil jeg bede jer om at snakke om det.